What up, boys and girls? Velkommen til en Black Ops video. Jeg er level 55 i COD Black Ops 4. Prøv at se det våben der. Prøv at se det skin. Megalodon skinnet. Er det ikke nice? Det er så røvfedt ud. Bummelummelum. Den her gun, som hedder The Swordfish, som jeg har den Megalodon skin på, den kan du kun bruge i level 55, altså den allerhøjeste level. Det er den eneste level, den bliver unlocked i, og så kan du kun lige bruge den ene level. Indtil du så vælger at gå i Prestige og begynde helt forfra. Så det er mere eller mindre kun i 55, man kan bruge den. Hvilket vil sige, at jeg har nærmest aldrig brugt den. Fordi det er meget kort vej, at jeg befinder mig i level 55. Ret hurtigt, så er jeg jo ligesom videre. Wow. Okay. Wow. Okay, den kan godt lave skade, det er 100% sikkert. Problemet for mig, det er så bare, at jeg har ingen attachments til den. Jeg har noget. Jeg ramte rent faktisk en der. Det var sindssygt, jeg kunne ikke se ham. Jeg skød bare, fordi jeg blev... ramte af Nate, så lavede jeg bare lige sådan et random shot. Men ja, det sindssyge ved den her gun, det er, at den kan kun bruges i 55, men jeg har ingen attachments til den, så det kommer nok ikke til at blive verdens bedste game. Men whatever, jeg vil gøre mit bedste alligevel, for bare lige at få en smule kills. Nu må jeg se, jeg ved, der kommer en her. Show your ugly face. Show your ugly... Der var du. Ej, jeg spiller virkelig careful. Jeg spiller med lave score streaks, og jeg bliver brændt i et asshole lige der. Og nu er jeg død. Altså på afstand, ikke også? Der er den her gun. Den er deadly. Den er deadly. That's a deadly gun, siger folk. Hver gang de ser den på afstand. Eller hver gang de ser den på afstand. De ser den ikke på afstand. De ser den på afstand. Og når de ser den, så er de bare sådan. That's a deadly gun, bro. Den skærer bare igennem. Den skærer igennem. Det er rigtig lækkert. Den er hissig på afstand. Men desværre, når man så kommer tæt på... Så er det en lidt anden historie. Nej, det passer ikke. Det er en meget anden historie. Det er en helt anden bog, faktisk. Okay, vi når vi bytter spawn. Jamen. Nej, så løber du bare lidt den vej. Sådan der. Jeno en. Ligesom Nick og Jay-sangen. Her er Jeno en. Der er det smukke der område. Lige sikker os, at de ikke spawner bagved os endnu. Se om der er nogen, der er dumme nok til at løbe ind i vores smoke. Det er der ikke, men der er nogen på den anden side af den. Det der, det var måske noget af det ringeste, jeg nogensinde har lavet. Jeg tror, vi lige vælger at løbe herind. Lade. Og lige se, om vi kan få nogen på afstand her. Nogle long range kills. Say hello to my little friend. Sådan der. Det var også RCXD'en. Det er et meget lille rum at sætte en RCXD ud i. Vælger. Han rammer mig sammen. Det var... How are. Don't do it. Do not turn around. Okay, shit. Der var nogen, der spawnede lige bag mig. Og faktisk helt deres hold, åbenbart. Det har med på aldrig spillet før. Eller jeg har godt spillet mappet, men ikke den oversvømmede version. Det er sjovt, det er ret tit, man får de maps her. Er det nyt? De her maps, hvor vejret det ændrer, det er ikke så tit, det sker, synes jeg. Ellers er det bare mig, der har været uheldig. Eller uheldig, hvad man vil kalde det. Det er første gang, jeg nogensinde spiller det map her. Jeg vidste ikke, der var en oversvømmet variant af det map her. Der kan man bare se. Det er der så åbenbart. Og så gør vi sådan her. Easy kill. Easy frags. Easy piece of frags. Til Johnny boy. Thank you. Au. This is some bullshit. Nej, ikke flere bullets, seriøst. Ej. Seek a mine out. I'm willing to penetrate everyone I meet. Seek a mine. Hvad fanden har du gang i? Jeg ved ikke, om jeg kan stole på min seek a mine. Overhovedet. Det er sindssygt, den er også lidt for travlt nogle gange, den der seek a mine. Enemy down. Okay, enemy down. Vi satser på, der kommer endnu en bad boy op her et sted. Somewhere, sometime. Det kunne jeg godt forestille mig nemlig. Be advised. No. Hostile tag deploy beacon active. Mine down. Alright. RCXD ready to deploy. UAV available for target. Så vi har en UAV, vi har en RCXD. Vi har helt lortet. Lad os lige
cover vores ass her. Vores ass, vi gider ikke blive nakket bagfra i hvert fald. Kan den køre under vand, den her? Okay, got it. Lad os køre noget ulti her. Get set. Hvorfor? Det var min, det der. Okay, der er flere. Get electrified. Og det var simpelthen det. Var simpelthen det. Så kan man ikke engang have det sjovt længere. Okay, damn. Enemy down, detected in your AO. Okay. Det var en dart lige der. Det var to 400 liter. Okay. UAV standing by. Shit ain't easy, boy. TACOM, deploy counter UAV. Jesus, man. Hello? I'm going to say hello? Okay. Alright. I'm there. I'm there, han er røvirriterende. Men han kommer til at dø før eller siden. Han ved det godt. Hello? Okay, jeg er faktisk ikke sikker på, at han kommer til at dø alligevel. An enemy hacker is attempting to breach our systems. Seraph dropped. Han kom til at dø. Jeg vidste det. Jeg sagde det. Say hello to my little friend. Oh, god damn it. Hvor er I bare røvirriterende at spille mod. God damn it. Alrighty. The precision of this weapon is gonna deleted. Fuck you in the butt. And det var faktisk mig, der blev bollet i røven, fordi der altid kommer nogen bagfra. Han taggede ham der i hvert fald. Det ser ikke rigtig ud til, at der er nogen, der har tænkt sig at finish ham, så det må jeg nok selv gå op og sige hello. Nomad kill. Hello. Sådan der. Barricade destroyed. And I will also destroy your anus if you do not be careful. Lad os lige gå lidt i dækning her. Jeg har helt glemt, man kan gå, mens man gør det her. Fordi altså bare ligger mig ned, men det er meget smart lige at gå i dækning. En lidt, hvis du spørger mig. Og så blive breaket fra siden. Yikes. Yikes, han var altså ren KSI Logan Paul. Han prøvede virkelig at tage mig ned med næverne ham der. Og det var lige før det lykkedes ham. Men så kom Johnny Boy in the house. Og proppede nogle store fede kogler op i ham. Kugler, som nogen kalder det. Tripwire, det er okay. Okay, jeg tænkte nok, de kom. Shit. Der er også en bag ved mig nu. Ain't it beautiful? Ain't it beautiful? Hvor er den anden? Establish UAV up. Hello? Hello? Sorry. RCXD standing by. Sorry. CUAV standing by. UAV standing all kinds of by. Der, og ramte dem med den counter UAV, man. We are in full map control, I will tell you. We are UAV, we are counter UAV. We got all kinds of UAVs. Hvad fanden? I speak online, scanning okay. For open ports. Enemy down. Enemy down, another one. Rent i det, jeg kalder. Nu kommer de fandme her igen. Det er utroligt. De spawner i hvert fald over igen. Jeg føler lidt, jeg er tvunget til at gå den her vej, fordi de spawner over. Får jeg min killstreak to gange nu? Undervars. Øj, jeg ramte tre enemies derovre.
RCXD standing by. Your RCXD has been destroyed. Oh, er det alle mine mates, der bare rigger dem her nu? Okay, ikke alle sammen. Nogen af dem. Det gik ellers godt. The Megalodon passer faktisk sygt godt med ham her. Jeg både lige det røde og så sådan lidt turkis. Altså i farverne passer den her gun sgu super godt med det skin, jeg har til Firebreak her. Det skal nok blive godt game. De kommer virkelig mange her. Okay, den første døde. Hello. Firebreak. Han er en sjov gut. Det er han altså bare. Kom nu, kick. Thank you. Very, very much. Du har slet ikke behøvet at pick så meget, men det gjorde du. For min skyld. Hold da op en fæstning, du har lavet her. Hold da ferie. Det er nærmest Minecraft. Det er da... Okay, respekt. Respekt for, han simpelthen har startet en Minecraft-server. Han, det er i orden. Det er i orden. Au. Jeg gik mig over sø og land, der mødte jeg en gammel mand. Han sagde så og spurgte så, hvor har du mundvæg? Okay. Lille chok. Ikke vanvittig chok. Lille chok. Hello. Jeg er din pornstar. Prøv at se, hvordan jeg forudser fremtiden. Jeg ved, der er en herinde. Jeg ved, du er her. Jeg ved det jo.